mere. Velkommen tilbage til Stens Kreative Værksted. Lige så en lille hurtig torsdags update, kommentar, snak, film. Ja. Fed vejr, vi har udenfor i dag, hva'? Ja. Det var det ikke i går aftes og i nat. For i hvor det regnede, hva'? I dag så laver jeg bare sådan en lille kort film. Normalt så plejer jeg at snakke om her om torsdag nogle gange, hvad jeg skal lave her i weekenden, der kommer nu her. Indtil videre, så er der ikke nogen planlægning, men det kommer der nok. Det kommer også lige an på, hvordan vejr det kommer til at arte sig, ikke? Som jeg sagde lige før, så er der snakket om nogle kommentarer, og en af kommentarerne, som er kommet, der er en, der har spurgt mig om, hvorhen jeg har købt den her polermaskine, og om at den har et fabrikat. Altså på en måde, så har den ikke sådan rigtig fabrikat, fordi prøv så her, den hedder bare, hvis kameraet lidt skider fokusere, I kan se noget, fordi det skygger lige her. Den hedder bare 10-tommer polyser og sådan noget, et eller andet teknisk data. Og nu hvis der er nogen, der kan være interesseret i sådan fætter der, så kan jeg godt fortælle, hvor jeg har købt den henne, for jeg har købt den ved Dansk Værktøj selv. Det var så også der, jeg har købt nogle af de andre stumper, som jeg viste den dag, hvor jeg viste den her første gang. Hvis man går ind og kigger på Dansk Værktøj selv, så er den altså ikke hvid, så er den gul. De har tre forskellige versioner af den. Den her er ligesom den, jeg har, der kører på 380-400 volt, og så har de også to andre, som kører på 230 volt. Ja. Jeg valgte jo så den største af dem, ikke? Ja. Den her, den vender vi tilbage til lige om lidt. Fordi at der kom også en kommentar til filmen, som kom den anden dag. Jeg tror måske, at personen, som kom med lige præcis den kommentar, som jeg vil snakke om, måske ikke har læst det, der stod i beskrivelsen til filmen. Fordi at det virker måske lidt underligt, at jeg egentlig lavede, der var så en, der skrev, hey, var det ikke den samme film, som kom lige den anden dag? Det var det jo så ikke helt, fordi at det var nogle udklip af den der film, som jeg lavede med den der fine gamle skildbordmaskine. Det var så fordi, at Peter, som var ved at starte det der værktøjsmuseum, han skrev til mig, så sagde han, kan du ikke lave sådan en lille kort film, hvor du tager de her klip, så han har selv været inde og kigge på filmen og skrevet tider ned og alt muligt andet pjat, sådan at jeg vidste, at jeg skulle så nogenlunde klippe filmen hen for at få sådan en lille bitte kort film. Og grunden til, at jeg lavede den der film, og den så blev lagt op på min YouTube-kanal, er jo, at som der også står i beskrivelsen til filmen, at Peter, han ville bruge den på hans museum. Fordi han vil lave noget med, at så når den der maskine så bliver udstillet, så kommer der sådan en lille planche fætter, og så kommer der en QR-kode på. Og så når man så kommer på det her museum der, så kan man lige scanne den der QR-kode, og så hopper man lige ind på min YouTube-kanal. Og så kan man så se den der lille kortfilm. Og faktisk så her i weekenden, hvis ellers jeg får tid og har lyst til det, så laver jeg en film lignende den med bordmaskinen, det bliver så bare med en anden af de maskiner, som er kommet til Peters Museum. Fordi at den film, som jeg lavede her den anden, der var bare klippet den sammen. Noget af det, synes jeg, det blev sådan lidt noget rodet. Det er meget nemmere at lave film eller optagelserne specifikt til sådan en film. Og samtidig med, så bliver den film også sådan lidt en test på noget andet, som der måske er en mulighed, jeg skal lave for skille ude i fremtiden, men det er langt fra på plads endnu. Det er ikke sikkert, at det bliver sådan noget, men det bliver sådan ligesom lidt en test, og også en øvelse for mig med at lave sådan nogle film. Fordi at Peter har nemlig kommet med en idé, som jeg synes er rigtig fed. Ja. En anden kommentar, som også er kommet, nu kan jeg ikke huske, hvad der skrev den, men det er sådan set også lige meget. Der er en, der har skrevet til mig, at han kan ikke forstå, at jeg starter op på nogle nye projekter, at jeg ikke kommer videre med at få noget loft sat op i min baggang, og jeg tror måske, det var den der film, der hvor jeg viste, at jeg har købt nye lamper hen til værkstedet, og jeg snakker om, at jeg vil lave det her i påsken, som kommer nu hen så længe. På en måde, så kan jeg ikke forstå, at der er nogen, der synes, at de skal sådan halv om halv blande sig i, hvad jeg går og råder med, hvordan jeg gør tingene. Men. Som regel, så er der næsten altid en grund til, hvorfor jeg gør tingene på den måde, som jeg gør. Fordi nogle gange, så gør jeg tingene på det tidspunkt, hvor jeg har lyst til det.
Og andre gange, så er der måske en grund til, hvorfor der ikke sker så meget lige på nogle tidspunkter. Og det der med loftet lige i baggangen, der er der nemlig også en bestemt grund til, hvorfor at jeg ikke synes, det er så hulens vigtigt lige at sætte det loft op lige nu. Ja. Men igen, det får jeg så også at se på et eller andet tidspunkt, hvorfor det lige er, at jeg lige venter med at sætte loftet op inde i min baggang. Ja. Der er så også en, der har spurgt mig om jeg skal have noget grønt ude i haven og i drivhuset i år. Og jo, selvfølgelig skal jeg det. Planlægningen er sådan set, at en også skulle have gang i vores køkkenhave i år. Den har jeg lagt stille sådan de sidste par år, eller hvor længe det nu er. Men jeg skal helt sikkert også have noget i drivhuset. Og lige nu så går jeg og overvejer om, at jeg selv skal begynde at forespire nogle planter, eller om jeg bare skal gøre, ligesom jeg har gjort de sidste par år, så bare købe nogen på et eller andet tidspunkt. Men på en måde, så har jeg lyst til at lege lidt med det igen, med at forspire nogle planter, fordi jeg synes, det er lidt spændende at gå og rode med. Og nu hvis jeg begynder at forspire nogle planter, så skal jeg så også lige vælge, hvordan jeg gør det. Om at jeg tager ud og køber nogle frø, nu kan jeg ikke huske, om jeg har nogen til at lægge. Eller om jeg bare snupper nogle frø, fordi at man kan sige, at tomatplanter plejer at være sådan rimelig taknemmelige. Hvis man tager en eller anden tomat, ikke, og så bare lige piller frø, nu vil jeg sige, at jeg også skal dem ned i noget jord, ikke, og så lige får noget vand, ikke, og brrr, så vælter det op, fordi at tomater lige kan gro næsten de mest mærkelige steder. Kompostbehold og alle mulige andre steder, ikke? Ja. Jeg har så faktisk også været heldig nogle gange at gøre det med peber også. Skilsom peberfrugt lavet der, og så lige pille frøene ud, og så proppe dem ned i noget jord, og så, buk, så har man, kan man sige, næsten gratis peberplanter, ikke? Så det går jeg lige og roder lidt med, hvordan at, om jeg gør det. Og hvis jeg gør det, så er det nok ikke sikkert, at I får sådan helt vildt meget at se af det her på YouTube med forspiring af de her planter der, fordi at nu har jeg godt nok for nogle år siden lavet sådan en stor isoleret kasse, som jeg kan forspire planter i her i værkstedet, men lige nu så er det sådan lidt op og bakker den til at stå her også efter, som jeg ser til at flytte rundt på en masse af i værkstedet. Så nu hvis jeg forspire nogle planter i år, så kommer det til at foregå ind i en vindueskarm ind i huset. Ja. Lige det sidste, som jeg snakker om i dag, det er lige at vende tilbage til den her, fordi at Daniel har spurgt mig om, du skal også have et sted stille den her, ikke? Ja. Det kan måske godt virke lidt op ad bakke, at jeg har et sted og kan stille den her lige nu. Det er det også på en måde, men jeg har en rigtig god idé til, hvordan jeg kan få den her stillet et eller andet sted, sådan at det er hurtigt og nemt at bruge den, man kan sige på en måde, at finde den frem, fordi at nu har jeg også den der bænksliber, som at jeg også har pillet lidt med, som jeg faktisk egentlig godt kunne bruge nu, ikke? Som at jeg lavede byttehandel med hr. Pedersen med. Og den skal også have et sted at stå, eller have et sted at stille. Og nu har jeg så måske fået, hvad jeg selv synes er en god idé, fordi at nu har jeg den anden dag, så var jeg nede i mit julelager. Ja. Fordi planlægningen er, at jeg vil lave sådan en lille rullevogn ting, sådan lidt eller det her bord, som jeg har her, som jeg altid sidder ved, det er også sådan en lille rullebord, der er hjulet på, og så er der nogle hylder nedenunder, så man kan nogle ting og sager. Og noget lignende det vil jeg lave til den her poleremaskine, og så også til bænksliberen. Så er der måske nogen, der tænker, hey, det er altså lidt op ad bakke det der, fordi nu hvis du har en bænksliber til at stå ved siden af sådan en poleremaskine, og du bruger bænksliberen, så fiser det rundt med gnister og alt muligt andet, og så kommer det der gnister og metalhalløj på de her polerskiver, det vil ikke være mega smart. Nej, det ved jeg godt. Der er jo sådan en rimelig simpel løsning at komme ud over det på, og man kan bare lægge noget hen over den. Men der er så også noget andet, som at jeg skal lave til den her. Ja, og jeg skal bruge den, fordi at nu kan jeg ikke huske, om jeg har snakket om det før, men meningen er, at jeg vil have lavet nogle skærme her rundt omkring de her skiver her, sådan noget af vejen, så man ikke får lidt af snaster til at fise rundt i luften. Sådan det er ud over det hele. Ja. Og så samtidig med for at beskytte nogle ting og sager sådan lidt. Og jeg er faktisk i gang med at rode med at lave sådan nogle skærme til den her fætter her, som jeg laver på en måde, som jeg tror kommer til at fungere rigtig godt. Ja. Jeg skal bare lige have det lavet færdigt, ikke? Ja, og nu kommer den også til at gå sådan, at
det første tid, jeg kommer til at bruge den, så, som jeg også har snakket om før, så sætter jeg den bare lige på en stor træplade, så jeg bare lige kan stille den på en hylde over bagved, måske over, eller over sammen med trædrejebænken, så jeg bare lige kan finde den frem, og så bruge den, og så stille den væk igen, når jeg ikke skal bruge den. Men så på et eller andet tidspunkt, så laver jeg sådan en smart lille rullebord, hvor der så kan være plads til, jeg kan lave en hylde eller en skuffe eller et eller andet nedenunder, hvor jeg så kan have de der voksblokke og andre sjove ting og sager i. Og så er planlæggende så også, at på det der rullebord, så kunne jeg måske også lave nogle hylder og skuffer et eller andet, hvor jeg så kunne have alle de der spare parts, som jeg har til bænksliberen med ekstra ting og sager til det, fordi at så er det samme lidt sted. Jeg tror, det kunne være sådan rigtig smart. Det kan også godt være på et eller andet tidspunkt, jeg måske kunne finde på at anskaffe mig nogle andre polerskiver til den her, eller et eller andet, ikke? Og så kan der også være plads til det, og så kan man sige, så kommer det ikke til at fylde sådan helt vildt meget, at man siger, når man så ikke skal bruge en både polermaskine eller bænksliberen, så kan man bare lige stille der vejen helt ind i en hjørne eller et eller andet, og så når man skal bruge den, så er der bare lige at trække den frem, og så just stikke det i, og så er vi klar til at køre. Så det tror jeg måske, at det nok skal blive rigtig godt, men igen, jeg skal bare lige have det lavet, ikke? Og hvornår jeg kommer til at lave det, det er jager af. Nej, det gør det af. Vil jeg slutte for i dag, og eftersom det var sådan en kort torsdagsfilm i dag, så kommer der ikke noget bonusklip, men indtil næste gang, så må I dag med hygge jer. Hej.